Velkommen! I dag har vi så tænkt os... Jamen, halløj så. Dag. I dag har vi så tænkt os at prøve den verdensberygtede parkouragtige baneting, som det hedder Tangar. Jeg tror ikke I har hørt om den før, men... ja. Hvad er der i chesten? Skal vi ikke bare begynde? Jo, jeg tager... Okay, der er mega jeg mange tager alle potions. kobbel. Jeg tager alle kobbel, så tager jeg halvdelen af speed potionsene. Der er lige en tilbage til dig. Jeg tager halvdelen. Jeg starter uden speed potion. Nej, ved du hvad, jeg lader det ligge. Jeg kører hardcore. Ja, okay. Okay. Nej! Jeg failede allerede. Det er du faktisk ikke verdens bedste til. Hvorfor ikke? Ej, det gør jeg. Du skulle ned i snak. Jeg gjorde din spær. Fuck, jeg er ninja. Det er vist sådan en checkpoint. Hvorfor kan jeg ikke? Eller jeg har lige lavet checkpoint. Så når vi rører ned, så kan vi bare springe op igennem det her. Nå, sejt. Ja, det er mega bladret. Det gør jeg lige. Der er en chest. Kig lort i chesten. Sejt. Og sig mig det andet godt. Hvor? Ja. Er den? Hvor er den? Kan du ikke se chesten? Hvor er den? Jo. Jeg skal lige igennem her. Der er en fakkel i. Den vil du godt beholde. Tusind tak. Jeg kører videre. Eller vi Jeg kører faldt ned. videre. Var du bare dårlig? Jeg er hardcore. Jeg faldt ned igen. Skal hele vejen der. Eller jeg har lavet endnu et checkpoint. Checkpoint Charlie. Til level 2. Og jeg er ninja. Hey, så kan jeg lave lys. Eller jeg kan se det derovre under vandet. Jeg kan se det derovre under vandet. Hvad er der derovre? Det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. Jeg gider heller ikke til at gå derover. Hvad det var? Så undersøg det. Står og slår der. Whatever. Au. Au for satan, hold op! Fuck! Jonathan! Så kan du lære det. Gud! Vi er allerede gået 2 minutter, vi er optaget. Snart 3. Kis. Vi skal gennemføre den her på 0,5. Okay, det er jeg fandme dårligt til det. Hvis der er nogen af jer, der sidder derude, som har en bane, som vi skulle prøve, så må I godt sige det, eller putte et link i description. Eller nej, ikke i description, i comments. Fuck, jeg fejler. Nå. Du er en skiderik. Ej, jeg drukner. Gud. Drukner du? Hvor fanden er du? Næsten. Er du Men jeg har kun et liv tilbage. Skiderik. Og jeg kan ikke TP mig. Okay, jeg kan lave checkpoint herhen. Nej, du skal ikke TP, så det er op ad dig. Så lav det skide Checkpoint Charlie. Jeg fik en masse clay. Jeg hopper videre. Jeg har ikke engang særlig meget liv. Jonathan, der står et skelet. Okay, skal Superman lige komme her. Der er så et til derovre. Væk med sig. Slem skelet. For helvede. Er du? Du er hoppet ned derfra. Nå, jeg fik i det mindste dine ting. Oh my god, man skal hele mig der. Nå, nu ved jeg, hvad man skal bruge torchen til. Det er bare at se lys. Jeg sætter den. Hvor er du klog, man. Det er helt... Det faldt. Speed potion i vandet. Fuck, jeg fik et jerk, den skide ret. Kom nu. Skynd dig. Fuck, du er hurtig. Hvad? Nå, du har taget checkpoint, har du ikke? Ja. Fuck. Nej, jeg har bare startet helt på. Ja, right. Det har jeg. Okay, Ej, det faldt ned. Jeg glemte at løbe hurtigt. Fuck. Nej.
Nu smider altså Jeg alle de smider her... de der klamme skelet lige Smider altså alle de her speed potions væk. Jeg magter ikke at have den på mig. Det er simpelthen så ulækkert. Nej, nu faldt jeg ned igen. Åh gud, Jesus. Fuck, det sukker vi til det her. Au, fuck's sake. Nak det der lorteskelet. Au, for helvede. Au. Jeg vil være først. Nej, det vil jeg. Det vil jeg. Nej, det dør jeg. Det dør jeg. Det dør jeg. Nej, for fanden. Skide skelet. Nu dør jeg. Åh nej, nu faldt jeg ned. Fuck dig. Nu nakker jeg det der lorteskelet. Det gjorde vi ikke. Au, for helvede, jeg flygter. Hjælp, der er 2 skeletter. Au, de kan skyde under vandet. Au. Ja. Au. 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 Fuck dig. Au. Jeg bliver timet. Har du selv lavet det skin der egentlig? Ja, det her skin. Er det ikke nice? Ja. Nej. Joho. Fuck, man. Jeg elsker det. Jeg elsker mit skin, som var det mit barn. Nej, det checkpoint har jeg lavet. Det er dit barn. Jeg har bare ikke haft brug for checkpoint endnu. Nej, hvor er du nede her, Jonathan? Så er der noget slik. Og du bare nederen og grovederagtig og Du sidder sgu da ikke slik midt i en video. Det gør jeg sgu da. Skid. Jo, jeg skal ikke skeletter af. Hvordan lyder min stemme, når jeg spiser slik? Som en stor, fed, tyk ko, der er på McDonald's hver dag. Jo tak, det var det godt sødt sagt. Ja. Fuck man, det sukker vi til det her. Vi er fandme gode, vi er. Vi kommer sgu nok aldrig videre. Jeg glæder mig til det der TNT-jump noget. Okay, men hvem skal prøve der, Brun? Der falder det jo ned. Det skal jeg. Okay, du prøver. Så kigger jeg på. Jeg er nemlig den sejeste. Okay, den første der kommer derhen. Okay. Og man må ikke slå hinanden. Fuck, du er kommet langt. Indtil videre før jeg hvis. Ja, det gør du ikke så længe. Nu er jeg ved at være i røven på dig. Ja, det kan jeg se. Det var mig. Au, for helvede, man må ikke slå. Ej, undskyld, du har ikke mening. Du har ikke mening, jeg fik... Der er mad. Jeg tager den ene halvdel af maden. Og håndtaget tager jeg. For det er mig, der filmer. Nej, det vil jeg. Nå, whatever. Hey, så kan vi lige lave noget. Jeg vil lave mad. Nu skubber vi hinanden så smadret. Hehe. Hey, jeg får lov til at prøve først. Fuck, vi er ninja. Ej, okay. Så jeg vil ikke på toilettet og spille der. Jamen, det gør jeg det. Sidder bare helt men man må godt skubbe hinanden. Nej! Yes! Fuck dig. I did it! Nej! Skider mig! Muhaha! Hey, nu kan du se, hvad der er i chesten. Fuck. Ja, det kan nemlig. Fuck, man. Nej, nu faldt jeg også! Jeg faldt. Fuck, du dog. Du kommer jo aldrig op på fanden. Måske. Hvad er der i chesten? Jeg ved jeg sgu da ikke vel. Okay, det står i hvert fald. You can get back now. Lol. Nå. Jeg kan bare gå tilbage nu. Du tager ikke det. Du tager det ikke, mand. Så kan jeg ikke. Okay, kom op. Kan jeg heller ikke.
Hvad skal jeg så? Så regner det. Hey, du snyder det ikke der, hvor du må komme op. Nej! Faldt jeg ned igen. Hey. Nu TP'er jeg mig til dig. Nej, du gør ikke. Joho. Åh! Ej! Hvor er du nederen? Jeg sagde, du ikke skulle TP der. Jeg laver bare checkpoint Charlie. Ej, det gider jeg ikke for dig. Soul Sand. Oh no! Okay, hvad er nej, det jeg vil nu? have den anden halvdel. Okay, så. Ej, hvad er du nederen? Du skal jo helt ned Så kan på du fandme lære bunden. det. Fuck, jeg drukner det her. Upsi, dupsi. Hvor er du nederen? Fuck nej. Au. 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 Læg. Jeg lægger ikke. Fuck man, det er lækker. Oh Jeg my lægger slet god, this are super slow. Nej, det sker så bare ikke det der. Jeg ved hvordan man laver super slow sand, soul sand nu. Det ved jeg også. Man skal bare putte is ned nu. Wow, mit det begyndte også lige at lagge. Okay, render distance ned. For kan jeg ikke, fuck det er svært. Thanks for downloading. Man, Det var sgu da helt vildt. Ja, det ved jeg. Okay, jeg kan tegne i stegen. Okay, now it's... Oh my god. This is super slow. Jeg har bare gennemført banen, fordi jeg er sej. Fuck, det går langsomt, mand. Nej! Jeg har da også bare gennemført den. Nej, hvad? Fordi jeg er bare dobbelt så sej. Jeg har bare taget alt det der i kisterne. Hvor går du ned? Jeg har bare taget alt det der i kisterne. Det er mig, der skal have det. Au, au, au! Nej! Nu dør jeg. Nå, men det er bare mig, der har håndtaget. Hey, Hey, hvordan åbnede du den? Hvor fik du red torchen fra? Så... Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Thanks for playing this in the team. Jeg har en meget nemmere idé. Løb. Nå. Kan I hygge jer alle sammen derude? Vi ses en anden gang. Hej! Jonas, vi finder en ny mand.